Hej med jer. Jeg hedder Mark. Jeg skal hjælpe jer igennem videoen her omkring samlevejledning, montagevejledning til et Vitavia-drivhus. Vores vejledning ser sådan her ud. Få selvfølgelig fysisk, når du køber dit drivhus og lægger i kassen. Du kan også altid finde den nyeste vejledning digitalt inde på vitavia.dk. Vi sælger vores drivhus i mange forskellige lande i EU, og vi bruger den samme vejledning i alle landene. Og derfor er der altså nogle ting, som er rare lige at få forklaret. Der kan også være nogle andre ting, som måske ikke giver sig selv, og derfor er videoen her lavet til jer. Tak fordi du så med, og jeg håber, at du får gavn af videoen. Så er vi kommet over på vores montagevejledning. I ser her forsiden af den. Vores eksempel, det er en Uranus-model, og det er størrelse 9900, altså 9,9 kvadratmeter. Manualerne de findes på flere sprog. Hvilke sprog, det ser man i toppen af feltet heroppe. Den vil dog altid starte med engelsk. Beskrivelsen, som kommer på de forskellige sprog, vil komme lige efter styklisten, vi skal se bagefter forsiden. På forsiden der vises altid et billede af modellen og 2 linjer med tekst. Modellen her var jo så en Uranus, og den første linje vi ser er Vitavias interne samlevejledningsnavn. Som sagt hedder modellen jo altså Uranus og ikke et VM, men da vi bruger den samme manual i alle de lande, vi sælger vores drivhuse i, er vi på den her måde i stand til at bruge den samme manual, uden at skulle give den et bestemt navn, da vores drivhuse hedder noget forskelligt i forskellige lande. Tallene under viser, hvilken størrelse af den pågældende model den her vejledning kan bruges til. Så det vil sige, at i det her tilfælde, der kan den her vejledning bruges til en Uranus, og i størrelse 6,7 kvadratmeter til 11,5 kvadratmeter. Altså 6.700 til 11.500. Tallene i nederste venstre hjørne hernede er vejledningens versionsnummer, og skal umiddelbart ikke bruges af dig som kunde. Så er vi lige hoppet en side frem, og her finder vi styklisten. Styklisten vil altid komme lige efter forsiden, og er opbygget på nøjagtig samme måde til vores drivhuse. Man kan selvfølgelig være af en lille smule anden længde, ud fra hvor stort et drivhus, eller hvad for et drivhus man har købt. Vi vil prøve lige at gå igennem kolonnerne, så man kan forstå, hvordan vi har delt det op. Kolonne nummer 1 viser delens unikke nummer. Det er både det nummer, der er påklistret på de fleste af de dele, du har fået med, eller der er en lille seddel på i nogle af poserne. Men det er også det her nummer, der skal bruges på vores webshop, hvis man senere vil købe delen som en reservedel. Kolonne nummer 2 viser altid et lille billede af den del, du skal finde. Det er for at gøre det lidt nemmere nogle gange at finde delen, eller se hvordan at delen er udformet, specielt i profilernes tilfælde. Kolonne nummer 3 fortæller, hvilket kapitel delen skal bruges i. Som vi ser lige om et øjeblik, er hele montagevejledningen opdelt i kapitler. Og på den her måde vil man kunne se, hvilket kapitel man skal bruge den nødvendige del i, og hvor man ikke skal bruge delen. Den fjerde kolonne er mål på delen. Oftest så er det altid længden, der vil vises på delen og i millimeter, men enkelte dele, f.eks. bolte og møtrikker, vil selvfølgelig ikke kunne vises i en millimeterlængde, men i hvilken M-størrelse den er. Den femte store kolonne her viser det antal af delen, du skal have til den størrelse drivhus, du har købt. Altså det komplette antal. For eksempel hvis vi tager vores størrelse, vi har som eksempel, altså 9900, vil I her se, at vi af del 1001 skal have 260 i alt til vores drivhus. Hvis vi havde købt modellen mindre, altså en 8300, skulle vi have haft 242 af den her del 101 eller 1001. Så er vi lige hoppet en lille smule længere frem. Det, der kommer lige efter styklisten, vil altid være tekstdelen af vores montagevejledning. Vi er nu kommet over på dansk. Det vil sige, at vi er nogle sider længere fremme, da sprogene, vi laver vores samlevejledninger på, de kommer i samme rækkefølge, som man så øverst på forsiden lige før. Al tekst i vores vejledning vil findes her, da resten af vejledningen er lavet med billeder og illustrationer, som henviser til den tekst, du ser på de her sider. Det er altså nødvendigt, at du læser hele vejledningen igennem, inden du begynder. Det er for din egen sikkerhed, og så montagen kan gå så nemt som overhovedet muligt.
Hvis vi prøver lige at give et eksempel på, hvordan det her er delt op, kan vi se nederst her, at det her kapitel hedder 0 fundament. Lige om lidt vil I se, hvorfor den hedder det, og hvad man så skal bladre frem og tilbage for at se teksten for. Når vi går videre og vil se kapitel 1, som vi så er nået til, vil man skulle bladre tilbage lige at læse delen her under 1 sider. Her vil der nemlig også blive henvist til forskellige billeder, og så vil man kunne se teksten til, hvad betyder billedet. Så er vi bladret om til faktisk starten af vejledningens visning. Det her det er kapitel 0, som jeg viste jer lige før, som hed fundament. Altså det vil sige, at når du er nået hertil, vil du kunne bladre om til 0 i teksten, se hvad omhandler det her kapitel, hvordan skal jeg forstå det, og her på siderne lidt fremme, vil du så kunne se illustrationerne og målene for eksempel. Det er sådan, at man skal se tekst og illustrationer sammen. Kapitel 0 er altid til de kunder, som ikke har medkøbt en sokkel til et drivhus og vil lave deres egen. Det er også derfor, den hedder 0, og sådan set er sådan lidt en forgænger til starten på vores montagevejledning. Derfor vil vi hoppe frem til egentlig start af samling af drivhuset. Det hedder selvfølgelig kapitel 1, og som I ser her, viser vi to forskellige størrelser på kapitel 1a. Det er altså størrelse 6700 og 8300. Men da vi i vores eksempel altså har købt en 9900, vil vi skulle bladre en enkelt side mere, og I kan så se, at heroppe vises 9900 billedet, altså på kapitel 1b. Alle de her sider, der kommer efterfølgende med illustrationer, er opdelt på samme måde. I venstre øverste hjørne ses et stregtegningsbillede af drivhuset, og området, der er markeret med ekstra sort, ja, det er sektionen, du nu er ved at samle i det her kapitel. Kolonnen, der ses nedenunder, der går lodret ned, har samme opbygning som på styklisten, som jeg viste jer tidligere. Her vises altså, hvor mange af den her del, der skal bruges til den sektion, der laves lige nu. Hvis vi kigger på vores eksempel, har vi jo altså købt en 9900, og det vil sige, i kapitel 1, der skal der bruges 27 gange 2 af del 1001. Det vil sige, at vi skal selvfølgelig lave 2 sider, og til hver side skal der bruges 27 af del 1001. På alle billederne vil du kunne finde de her små cirkler. Tallet refererer til de forstørrede billeder i bunden, som er til ekstra hjælp i samlingsprocessen og er sådan et indzoomet billede af lige nøjagtigt det sted, hvor cirklen er. Husk, at alle tegninger af drivhuset her er set indefra. Undtaget de tegninger, hvor der er dobbeltstreg, ligesom her, er set udefra. Så er vi hoppet om til det sidste kapitel. I den her montagevejledning hedder sidste kapitel 7. Det sidste kapitel vil altid være isætning af glas eller og polykarbonat. I venstre hjørne ses igen, hvad der skal bruges af dele til at isætte glasset. Det er igen delt op efter størrelse, og vi kan se her i vores eksempel, at en 9900 skal bruge 416 glasklips af størrelsen, eller af modellen 1011. Billedet her viser hele drivhuset, og hvor de enkelte glas skal sidde. Størrelsen ser du her nedenunder, altså hvor langt og hvor mange glas der skal sættes i. Og husk, numrene vist på billedet her er ikke et varenummer, men nummer, som refereres til i tabellen nedenunder. Drivhusets modsatte gavl vises herop i højre hjørne. Tabellen hernede viser, hvilke glas, der skal bruges hvor. Den viser også varenummeret, mål på glasset og antallet, som bruges til hver størrelse af drivhus. Altså for eksempel glas nummer 1 skal vi til 9900 bruge 4 stykker af. Ved eventuelt senere køb af glas på vores webshop vil nummeret i kolonne NO skulle bruges, og derved kan man finde det nøjagtigt rigtige glas, man skal bruge til det drivhus, man har. Nederst her vises igen et forstørret billede under isætningen af glasset. Læg mærke til, at der er 2 dobbeltstreger, og derfor er det set udefra. Det var gennemgangen af vores montagevejledning. Vi håber virkelig, du fik noget ud af den, og at det nu giver mere mening, hvordan den er sat sammen og hvordan man læser den. Hvis du stadig sidder med nogle spørgsmål, eller der er noget, vi ikke lige fik gået igennem, som du havde et spørgsmål til,
så håber vi, at du vil skrive til os på kundeservice@vitavia.dk eller udfylde sådan en online-formular inde på vores hjemmeside vitavia.dk under kontakt. Du kan finde mange flere videoer på vores YouTube-kanal eller på vitavia.dk under montagevideoer. Vi ses næste gang.